Hjemmelavet æggesalat smager så godt. Det er den bedste opskrift, jeg nogensinde har lavet. Det der mix af bacon, karry og æble, det smager virkelig godt sammen, så lad os komme i gang. Jeg har skrællet et æble, så det er bare at få skåret æblet ud i tern. Du bestemmer selv, om du bruger et halvt eller et helt æble. Og det kommer selvfølgelig også an på, hvor stort dit æble det er. Jeg koger samtidig også nogle æg. Jeg koger dem i 10 minutter, og her så kommer mit koldt vand, indtil de er helt afkølet. Når æblet er skåret ud, jeg brugte cirka et halvt æble i dag, og så er det herefter bare at få skåret æggene ud. De skal selvfølgelig pilles først, men herefter få dem skåret ud i ønsket størrelse tern. Jeg har samtidig også stegt noget bacon helt sprødt, ladt det dryppe af på noget køkkenrulle, og her så har jeg hakket det i nogle mindre stykker. Jeg har også fint hakket en masse purløg. Så skal vi i gang i dressingen. Jeg har mayonnaise og creme fraiche. Jeg bruger altid creme fraiche 18%. I med karry. Jeg kan også godt lide at tilføje noget gurkemeje for at give æggesalaten her en lidt tydeligere gul farve. I med godt med salt og peber, purløg og den stegte bacon. Og så få rørt det rigtig godt sammen og få smagt den til. Husk, der kommer æbler i og æg, som tager lidt af smagen, så smager den lige en smule ekstra. Jeg tilføjer samtidig lidt ekstra gurkemeje, da jeg ikke synes, jeg havde helt nok i, for at ramme den her lidt mere gule farve. Herefter i med æbler og i med æg, og få rørt det rigtig godt sammen. Og så lige smag den til en sidste gang, når det hele er rørt godt sammen. Men ellers så er æggesalaten her klar til servering. Jeg kan godt lide en tydelig god karrysmag, men hvis du gerne vil have den lidt mildere, så start eventuelt med halvdelen af den mængde karry, som jeg bruger, og så smag til og tilføj lidt mere, hvis du synes, den trænger. Men jeg håber, vi prøver den her æggesalat ad. Jeg synes, den smager rigtig skønt.